Vi fortsætter med vælgermødet i Asiat, forsamlingshuset i Asiat, og så skal vi begynde med den tredje og sidste del, og vi vælger spørgsmålet, begynder vi med. Det er fra et spørgsmål fra Qartarsuaq, og at tildeling af erhvervsmæssigt fangstbeviser. Vil vi skævhederne i dette bevistildelingerne, skævhederne i det, vil vi løse det. Og dem, der har ombord på 150 tons, over 50 tons skibe, de må ikke få erhvervsfangstbeviser. Og det er også nogle, der får erhvervsfangstbeviser, som i løbet af året bare i nogle af tiden har fast arbejde. Og han sætter spørgsmålet ved, at disses mulighed for at få erhvervsfangstbeviser, skal det have erhvervet sig som fanger, eller også skal de leve af besætning i tråderne. Hans Enoksen. Der bliver flere og flere kvoteringer, og vi kan ikke komme udenom, at vi er nødt til at lave kvoteringssystemet om. Og derudover det ældre, som har været fanger og fiskere, når de får pension eller også førtidspension, så bliver det frataget deres erhvervsfangstbeviser, og man fratager dem deres identitet, så det er nødt til at lave om. Og jeg skal nok arbejde for deres sag. Nu er der nej. Dem, der har erhvervsfangstbeviser, altså ved siden af arbejdet, hvad skal vi gøre ved det? Vi er nødt til at skelne mellem at være fanger og så at have fast arbejde, og så med hensyn til trålerbesætningen og også fabriksarbejdere fra Nordregionen. Kvoten fisk og fangst, det meste af det skal gives til fastboende. Så når debatten omkring, at der er for mange beviser, og er man nødt til at debatten omkring det er man nødt til at lave om, at ved for det første og nedsætte kvoten til andre lande, og så forhøje kvoten til Grønland. Og kvoten til fangerne er ret nok, og andre steder er nødt til at blive forhøjet, og kvoten af rejer er nødt til at blive forhøjet, så vores egen kvoter her i Grønland er vi som det første er nødt til at forhøje, og ikke til andre lande. Så vi er nødt til at snakke om det som et udgangspunkt. Fra kæmpløbet fangererhvervet, og så fiskere, hvordan vi klarer det. Altså, det bliver med guldsarresjobut. Det stemmer, at jeg ikke simpelthen så bengatter vi med godt til Randesat. Enten fiske eller fange på mindre basis. Hvis vi fratager dem kvoterne, så skal vi altså ind og finde noget andet.
der var så imad der var utoqqaat imatut annikatiisumik pisassinneqassappat der var tamat аллагарталли таава утоққалларсиаса qaffannissаат аама эққасариақарпарпут аама аама алла писараатисинерусут писасситариақарпагут килисаатигиута иматут агиссарсиариссаартигиппут саниатсигут пилиартуусариақаратик таамааммаллу таамат писассериаса аллангортиттариақарпарпут demokraterne ved Olsen. Der er mange, der har fangstbeviser, og som ved siden af har arbejdet på land i lavstrålere. Først skal jeg se, måske er det, at det er første gang, at vi har så meget fangstyr og fisk. Jeg har set redaksjoner fiskere, der venter på at kunne fiske stenbider, og før de kan begynde at fange stenbider, så er kvoterne opbrugt. Og der er også andre, der kun ser på, at andre får kvoter af rensdyr, og som de ikke var en del af udnyttelsen af dem. Så vi er nødt til at se på, det man snakker om her, det er, at fangere, og så nogle andre, der er faste besætningsmedlemmer, som også får fangstbeviser. Vi er nødt til at se, vi er nødt til at se på, at hvem der bliver tildelt beviserne, men vi kan ikke komme udenom, at enhver borger her i Grønland skal kunne udnytte de ressourcer, vi har. At der synes, hvilke løsninger har I der? Lige meget om vi er fangere, fiskere eller også kontorfolk, så er vi glade for at tage på fangst. Det er derfor, at det er på tide, at man laver tilpasninger. Så tanken kan gå hen på, det er, at man har hver for sig har enten har fangstbevis eller også fiskerbevis. Så er vi nødt til at se på det system, vi har her i dag. Det problemet, der bliver fremført her, det er, at alle kan få fangstbeviser. Det jeg ser her, det er, at vi er nødt til at skelne mellem, om man er fisk eller også fanger. At for eksempel fiskere er fisker, og når vi sidder i kontor, så fisker vi ikke. At vi er nødt til at samarbejde med fiskere, fanger og fiskere. Det vigtigste er fiskeri, og så faktisk har vi levet der i mange år, og det skal vi blive ved med. Og vi er nødt til at sørge for, at reglerne bliver nøje fulgt. At sidste del af sidste valgperiode har vist, at der er skævheder i forvaltningen af fiskeri og fangst. Det er derfor, at vi er nødt til at holde sammen om, at vi er nødt til at se på erhvervet som fanger
og så få løst et eventuelle problem, der er i det. I har ikke noget med, det har ikke noget med, om man samtidig kan fange, eller også fast arbejde, det kan fange. Det jeg siger det er, at for eksempel fiskere skal kunne leve af deres værv hele året, og så fangere skal kunne leve af deres fangst hele året. Nikolaj Jeremiasen fra Siumut. Det siger, at det er for mange, der fisker stenbider, og så bagefter tager tilbage til deres faste arbejde igen. Fra Siumut lægger vi vægt på, at man beskytter fanger og fiskere, og vi lever i et arktisk land, og man kan ikke skelne mellem fangererhvervet og fiskerierhvervet. Vi er fra Siumut imod, at man skal skelne mellem fangererhvervet og fiskerierhvervet. Så derfor mener vi, med hensyn til de nævnte erhverv, og kvoterede fangstdyr, og så kvoterede stenbideren for eksempel. Man kan ikke bare sige, vi der arbejder på land, vi ikke blander os i, hvad fiskere og fanger skal fange, og vi vil heller ikke udnytte dem i det, de lever af. De næste spørgsmål er Makak Hansen Møller. De man lover, at mennesker skal være i centrum, hvordan vi sørger for, at det bliver fuldt. Og der er kandidater både til kommunalbestyrelsen og så til landstinget. Fra demokraterne har vi altid sagt, at det skal man ikke skal hindre andre, der vil arbejde, fordi at dobbeltmandater er der fordele i. Men jeg er nødt til at sige, at et menneske, der gerne vil arbejde, der vil arbejde for landet, det skal ikke hentes i det. Og der er også mange initiativmedlemmer, der har arbejdet ved siden af. Hvordan vil du sikre, at alle kan være fuldt ud være i arbejdet i kommunalpolitik og så landspolitik? Det vil altid komme an på, at hvad man lægger vægt på. Man kører altid på en fleksibel måde, hvor der er andre, der kan tage til, når andre ikke kan. Og vælgerne skal selv bestemme, hvem det vil stemme på, og vi skal nok selv bestemme, hvad det er, vi kan nå at arbejde med. Og der jeg har selv dobbeltmandat. Jeg er medlem af den kommunale bestyrelse og er med i økonomiudvalget og initiativt. Da storkommunerne blev etableret, der blev etableret telefonmøder, og vi kan udnytte den tekniske mulighed, vi har her i dag. Så vælgerne
vælgerne skal selv bestemme, hvem de vil stemme på, fordi at den der vi har lyst til at arbejde, skal også have mulighed for at udføre sit arbejde. Hvordan kan man fuldt ud arbejde for de enkelte områder, man bliver inde i? For eksempel, hvis du bliver valgt til borgmester, og hvis du stadigvæk også, hvis du ved siden af er medlem af landsting eller inatsisartut, hvad vil du så gøre? Jeg har været igennem det selv. Jeg har været selvstændig erhvervsdrivende, og som medlem af både kommunalbestyrelsen og inatsisartut. Men hvis et menneske har lyst til at arbejde med forskellige områder, så skal man ikke sætte barrierer op. Det man altid skal gå efter, det er, at dem, der vil arbejde, skal have lov til at arbejde. Hans Enoksen, du er også kandidat til kommunalbestyrelsen og inatsisartut. I 1989 blev jeg medlem af kommunen. Fra 79, fra 79, da hjemmestyret blev indført, der er der mange inatsisartut-medlemmer, der også var kommunalbestyrelsesmedlemmer. Inatsisartut, hvis vi har et selvstændigt inatsisartut, der har viljen til at bestemme selv, så vælg dem, der har erfaring. På grund af, at jeg har haft dobbelt mandat og har fået mange erfaringer, og dem har jeg kunnet udnytte. Jeg har altid boet i en bygning, lige bortset fra, når jeg skal til nok for at arbejde. Og jeg har fået mange erfaringer igennem årene, og det er derfor, at jeg stiller op til kommunalbestyrelsen og inatsisartut. Vælgerne kan stole på, at jeg stiller op til inatsisartut og kommunalbestyrelsen. Jeg stiller ikke op til at blive medlem af naalakkersuisut. Det vil alle vælgere. Vi respekterer, at alle mennesker har selvbestemmelsesret. Derudover vælgerne. Det er vælgerne, der skal bestemme, om det tror på, at en, der har dobbeltmandat, kan løfte sit opgaver. Og så vælgerne skal selv bestemme, hvem det vil stemme på. Når det er nogen, der er stillet op til kommunalbestyrelsen, eller også inatsisartut, stiller vi altid krav til vores kandidater om, at det selv skal bestemme, hvad det har kræfter til. Så man skal anerkende, at enhver har selvbestemmelsesret. Nikolaj Jeremiasen, dobbeltmandater, hvad synes du om det? Og hvad mener jeg om det fra Siumut? Jeg mener, det er vælgerne, der skal bestemme, fordi nogle gange, jeg er selv bygdebeboer og bor der stadigvæk, hvor jeg er født. Man har sagt til mig, at jeg er nødt til at stille op til i politik, der er ingen kandidater fra vores område. Dobbeltmandaterne med hensyn til dobbeltmandaterne, så når det er områder, der ikke taler for befolkningen,
er nødt, at det er nødt til at have. Og med hensyn til dobbeltmandater, så er det vælgerne selv, der skal bestemme. Der skal bestemme om, hvem det vil vælge på, og hvem det tror har kræfter til dobbeltmandater. Fordi I kan meget lidt komme ud i, at I bliver medlem af naalakkersuisut, og så være medlem af kommunalbestyrelsen, kan I løfte opgaven. Hvis I ikke kan løfte det, vi er ikke til valg til naalakkersuisut, men at man skal være forberedt på, at man for eksempel kan blive valgt til naalakkersuisut. Men altså det, vi snakker om her, det er identitetsudvalget, og man skal kunne udnytte, at kunne stille op til sådan. Det er helt simpelt for os. Vi skal have mad til de ældre. De skal Ilinniartitaani aksaqartitariaqarparpu taava tassangani pisinnaasat assingingittupi suusussaqarnuussaatta maarloqiusami qinigassangortittarni isumaqarpugut soorlu laansingigut qi taanna kiserman kisimi tulissaqassaalu uagun marloqiusami qinigasseq illersungilar Vittu. Undskyld, vi har ikke givet ham mulighed for at svare. Hvad siger du til dobbeltmandater? Du stiller selv op både til kommunen og til landstinget. Hvad siger du? Vælgerne har ikke grund til at være nervøs over, at man har dobbeltmandat. Enhver stiller op alt efter, fordi de føler sig, at de kan klare begge poster og har kræfter til det. Vi har både Folketinget og Landstinget dobbeltmandat, og fordelene ved det er, at de to, som også hænger meget sammen, at det er en stor fordel, at der er viden fra begge sider, som giver fordel. Der bliver valgt til landsstyre, kan selvfølgelig ikke have i kommunen, for eksempel. Der er suppleanterne også kommet på tale, hvis der er behov for det. Vi tager det som eksempel, at du bliver landstyre og kommer ind i kommunalbestyrelsen. Hvad vil du sige til det? Det er ikke det. Vi kommer frem som parti, at vi i næste valgperiode gerne vil arbejde med det og det. Og vores valgprogram foreligger jo og har meddelt det. Der har vælgerne fået mulighed til at se, hvad vi vil arbejde med selvstændighed og menneskerettigheder og bedre forskellige, der står i vores diverse og ikke enkelte mandater, enkelte personer. Så har vi næste spørger fra Karl Lundpleje. Det er spørgsmål om hellefisk styre område, som man har fordelt. Vi ved godt, hvordan det ser ud. Med de senere år har vi opdaget og blevet flittige også til at prøve, at der også er masser af hellefisk, ikke kun i Diskebugten, men også lidt udenfor. Og det bliver brugt både fra Asiat og Gittisvarsut. Så der er masser af hellefisk der. Hvor hører det hen til det der område, som er delt på landsbasis? Vi ligger lige ved udmundingen af Diskebugten.
men ikke kun om efteråret, men også efter vi får stormvejr meget mere end før. Så er det sådan, at det både Buga 600 passer ikke til udenskærsfiskeri. Hvordan kan dem, der fisker omkring Riddersvær-området og her, er der mulighed for, at de kan forny deres både, så de passer til de ældre tider? Er der mulighed for tilskud fra selvstyret fiskerne her? Fiskeri, det er jo erhverv sådan, at vi kan gøre det sådan, at de kan bære af sig selv. Men med hensyn til kvoter, der skal vi vide nøjagtigt, hvor meget har vi af de fisk i de forskellige områder. Når man det skyldes, at vi har fordelt de fiskområder, der har vi fået det undersøgt, hvor meget der er på kysten. Men det kører jo kun i, man bruger ikke så meget fiskerne, men mest forskerne. Først må det være lige som, at når det gælder fisk, så har fiskerne lige så stor viden som biologerne, som eksperterne. Så og med hensyn til, at vi har de styringsområder, at vi fortsat kan fiske fisken, uden at man opfisker det. Vi har også ved at få ordnet fiskeriloven for at sikre vores hovederhverv, som har stor betydning for at forny rammerne om det. Hvis de skal forny deres både, kan I så give tilskud. Vi siger her, at det er med hensyn til licens og kvoter. Der skal vi skal sikre, at fiskerne får fred og ro til at have deres erhverv, i stedet for at det lukker i tid og utid. Spørgsmålet, det er både omkring Diskebugten, støtte fra selvstyret for at forny deres både. Tak for spørgsmålet, Karl Lundblad. Jeg kan godt forstå din bekymring, fordi at de både, som bliver brugt, de passer ikke til udenskærs både. Og hvis man skal forbedres, så må man genindføre noget, der ligner ISU. De største indtægtskilder i Grønlands fiskeri, kan vi ikke acceptere, at de ikke får tilskud ligesom andre. Hvis det skal udvikles hurtigt, og hvis det skal være nytænkning, så må basislinjer må flyttes til 12 sygemil, sådan at der er mere plads til fiskeri. Hvad med tilskudsordningen? Hvad forestiller du der? Det er omkring halvdelen, de får betalt. Jeg synes, at man først skal lige se det nye fiskelovgivning, og så skal ved afslutningen af det, så må man så tilpasse det. Vi synes fra Simus sige, at det er meget, meget vigtigt, at der skal udvikles inden for fiskeriet, også inden for tilskud. Hvad siger du til de spørgsmål? Tässä äitissä qalarin äitisamneq avata siartut qanittumilaasartut
иммиккортиттариақарпагут тастаакку qanittumialisartut aamma qanorulluta qanittumialisartuaamma imminu akilерсиннаасумик ингерланissaaqulakkeertaajaqarparput таамааллута пингаартитториуриуссууарпут исертитақарфигиссам массук ааманутаалиорниссаминут qayannaаттуми инуутсарсиутикисиннааллугу qulautigissanngimmagu inuataqatigit mutipoo passiatutili inuataqatigit fiskere der gerne vil udvikle bådene og det vil vi gerne indbyde at være sammen med os fordi vores hovederhverv vi har været dygtige til at udvikle og vi har også kan også sige at og det skal vi have samarbejde lave samarbejde med fiskerne. Det nye fiskerilov er meget, meget lovet, at vi er blevet lavet de nye fiskerilov, og fiskerne bliver ikke inddraget. Det skal være mere åbent. Jeg synes fra Inuit Ataqatigiit, hvis man skal overgange til nye fiskeområder og forny deres både, jeg synes, at det ikke får tilskud. Det kan ikke passe. Jeg synes, at der skal, dem, der gerne vil overgå til bedre og større både, der skal landet give mulighed for det. For 10 år siden, der har man forholdt, der har Grønland givet. I dag, det må også være, og det kører godt, og det må også være tilfældigt til, ja, fiskeriet. Kystnære fiskeriet. Tilskud til at forny fiskebåde. Først skal vi se, at ingen, der har nævnt det. Det første, vi skal kigge på, fiskeriet skal altid kunne betale sig. Det er, bankerne har sagt, at fiskers indtægter står sådan en situation, at de har svært med at følge deres gæld. Så der er for mange fiskere for det første. Og deres næste generation, når det bliver pensioneret, hvem skal så løfte for at løfte vores hovederhverv? Med hensyn til tilskud, jeg synes, at fiskeri skal kunne betale sig. Der bliver sagt fra EA, de siger, at det ikke, at de fortsat skal give tilskud. Altså, vores mening, det er, når fiskeriet har så stor betydning, og når kvoter, og så kan det også være sikre fiskerne, at de også er mere robust til at have deres indtjening, og dermed også kan investere mere. Vi skal ikke være barnpiger for alle fiskere. Det er Grønland, det bærer Grønland, så derfor skal jeg også gøre noget ved det. Sådan med hensyn til kvoter, i stedet for at det stopper til hele tiden i 10 uger. Akariam Jessen fra Atassut. Hvis det skal have større både, så har det brug for tilskud. Hvad siger du til det? Først vil jeg sige, at Sivat K. Halman har taget det op, netop det punkt vedrørende ISU fra Atassut. Så det er, jeg synes, at det er meget, meget vigtigt, at til udvikling af erhverv i havet, nemlig fiskeri. Det næste, vi skal gøre, vi skal have et fiskerifond, forsikringsfond. Det er nødvendigt. Så når de stopper i utide, eller hvis de kommer til skade og ikke i stand til at fiske, så må vi sikre sådan, at de har et sted, hvor de kan henvende sig.
Men det vigtigste, vi skal eje, det er kun ABK. Vi skal have til samarbejde med dem. Vi skal følge deres. Vi skal ikke spille eksperter. Vi ved godt, hvor der er eksperter. Det er det. Naderak sagde det her. Undskyld. Hans Enoksen. Hvad siger du til de spørgsmål fra fiskerne? For at have tilskud til at forny deres både til større både. Vi vil gerne hjælpe dem. Først fiskerikommissionen. De siger, at man skal fjerne alle tilskud til jollefiskeri skal formindskes i antallet. Og i løbet af 2 år, der har man flyttet 3.000 tons uden skærs. Og det giver man til de store trawlerfiskeri. Og man tager det fra jollefiskerne. Og man kan ikke undgå at få tilskud. Niveautil sagde, at fiskerne har masser af det, men torsk koster 4,50 kroner. Hvordan kan de få råd til at finde penge til? Og hvis jeg skal finde en båd til 10 millioner, så skal jeg betale 4 millioner. Eller 6 millioner skal jeg selv betale, og 4 millioner til tilskud. Og bankerne har ikke i tiden at give tænke på fisk. Derfor skal jeg tænke rigtigt, når jeg skal vælge. Fordi især fiskeriloven, den kommende fiskerilov, det skal være fordel for nærfiskeriet. Ikke til store selskaber, at det skal tilpasses. Netop skal nok ændre det, at det tilfælder sammen med jer, så de også skal få større indtægter. Hvor vil du have pengene fra? Hvis vi kan betale 3,6 milliarder, så kan vi vel også give penge til største erhverv. Skal vi nok finde penge til det. Så vi skal til at slutte. Vi har kørt udgangspunkt med spørgsmål, det vi kan nu. Men 1 minut til partiet, til de afslutter deres de sidste starter. Minut 1 minut. Værsgo. Vi må tilbage til gamle kommuner, og vi må indføre Kanukuka, formindske selvstyrets magt, så må vi aflevere ansvarsområderne til kommunerne. Vi må lave prisloft til alt det dyre, til de dyre varer. Og vi har også budskab med hensyn til forsvare sæsoner forskellige fangst og fisk på kysten. Vi må også have råstof, som også skal... det er en af de ting, vi synes, at de er prioriteret for Danmark. Tak. Vi opfordrer borgerne til at være med til at lave ændring. Især i yderdistrikterne, at der er mange unge mennesker, som bor hos deres bedsteforældre eller familie, som har stiftet familie. Og fiskeriloven skal laves sådan, at det er man skal ikke kun tænke på selskaber. Enlige mødre og fædre, det har svært med at klare sig i det daglige. Det skal have støtte, og mennesker, der har handicappede, og det må støttes, også skolerne.
Det skal være mere lighed i befolkningen, og at Grønland skal ikke tilpasses til rige, men det skal tilpasses til jævne, især ikke mindst, der har behov for hjælp. Så du rejser sig til slut. Værsgo. 1 minut. Tässä tiningani kikkutamamik inisaqarnissaat kissaatingakka paasinnaavara assiingittun isingnittari teqarsinnaappat aamalu qallunaarpassuaqarpoq assingingиттут ник наюнгақарлутил аама ингерлаа qatигиллутит kalaalnua kivitsunga taatsimorluta aamalu massakut inuiaqatigiit meeqqatin toqqissisimanartut uut ineriartornermut pingaartittariarput putiuttut sulissamta Jeg tror, vi er det rigeste land i forhold til andre lande. Vi har så mange ressourcer i Grønland. Vi træder bare på det. Vi kan ikke bare nøjes med at kigge på det. Så længe vi har børn, der går rundt og går sultne i seng, så må vi være bedre til at bruge vores rigdomme. Det er derfor, vi fra demokraternes side står frem for at støtte vores børn, så de kan leve. For at give flere penge til forældrenes lommer, så de bedre kan klare deres dagligdag. Vi må det der med at være bange, og man skal ikke sige, nej, det går ikke. Vi har så mange rigdomme, og jeg synes, at det er det, vi skal være mere på hovedet og hjertet, at vi kan tjene penge i Grønland. Folk fra Asiat og Sia, tak for denne valgaften, at vi kan få lov til at være med. Jeg skal understrege, at jeg støtter rigsfællesskab. Jeg siger ikke evighed. Det skal heller ikke være bekosteligt, fordi vi er grønlændere. Men vi vil gerne sørge for folk i Grønland til de forskellige problemer. Derfor har vi behov for Danmark. Mange har jo sagt det der visioner. Hvis vi bliver selvstændige, så at alt løser rundt, så skal vi nok. Så jeg synes bare, at vi skal hjælpe hinanden, både Grønland og Danmark. Respektere identitet. Vi er klar til at tjene vores land. Det er det selv. Minut starter nu til at afslutte. Det er første gang, at der har været så mange penge, vi har tjent i Grønland. Og det er første gang, der er så stor forskel med befolkningen. Vi står meget forskelligt situation. Hvis vi skal have flere, der selv kan klare sig, så må vi formindske denne forskel. Vi må give mulighed til befolkningen, og at den ændring, vi har i dag, skal ændres. Og det er derfor, vi kommer i dag. Det er derfor, vi fra Inuit Ataqatigiits side ønsker en forandring, så vi sammen i Grønland kan undgå at hente penge fra folks lomme. I stedet for skal de have flere penge i lommen, og dermed starte stærke familier og stærke børn. Og den sidste fra Siumut. Du har 1 minut til at afslutte.
Tak. Kære vælgere i kysten og radiolytter, og ikke mindst her i Aasiaat. 29. november 2020, der har Simon Generalforsamling, der er ændret bestyrelse, og der er tændt et lys for øje. Og vi har kørt ansvarsområder, som andre ikke tog at tage ansvarlige for. Store ytri af lufthavn og andre ting, enten vi er fiskere eller håndværkere eller andre stilling. Vi har brug for jer alle sammen. Demokratiet bliver dannet på grund af befolkningen, og vi skal fortsat selvom at det er snistorm forude. Vi har samme mål. Godt valg. Og symposiumet. Mange tak til alle partierne, og ikke mindst vælgerne, som har stillet spørgsmål. Med det slutter vi vælgeraften her i Aasiaat. Næste bliver onsdag Sisimiut i Narsarsuaq kl. 19.30. Og det vil have udgangspunkt vælgernes spørgsmål. I kan skrive jeres spørgsmål i vores hjemmeside, kommunærs hjemmeside. Tak for i dag, og god søndag.